Min sagsbehandling med Familieretshuset startede i år 2016 til år 2023 og i år 2024. Og nu er vi så i år 2025, og min sagsbehandling er ikke helt afsluttet før sommeren over. Og det kræver en masse forklaringer og en masse retsmøder efterfølgende. De dommer og retssystem, som der har bragt mig ind i dette system, har jeg jo bedt om i årevis at komme ud af det økonomiske værmål. Men nu er det jo også tid til at sige til alle offentlige myndigheder, at det er jo grunden til, at jeg ønsker at udmelde mig og muligvis også forlade Danmark. Men det er jo også mange grunde til, at jeg vil gøre det.